Hej alle sammen. Jo, jeg sidder her totalt junkie. Look at my hair. I whip my hair back and forth. Nej, okay. Der er en, der har skrevet til min sidste video, som jeg lagde ud for, jeg ved ikke hvor lang tid siden. Men han skrev i hvert fald 2 sekunder, jeg skal lige. Den geniale, eller hvad den person nu hedder, den skrev, ask me, hvad vil du helst gå i til hverdag? Meget høje stiletter eller løglange støvler med høj hæl? Håber du svarer en video. Jeg er ikke typen, der går rundt i høje støvler til hverdagen. Det har jeg gjort. Men det gør jeg ikke rigtig mere, fordi jeg er den type, der kravler rundt i træer og ja, er vild i frikvartererne, hvis man kan sige det på den måde. Og også i fritiden, når det er. Så ja. Men hvis det var, jeg skulle vælge af dem, så vil jeg nok vælge lange støvler med høj hæl. Jeg synes, det er lettere, det er for pænt til at gå i hverdagen, og høje støvler er godt nok også, eller det går an på, hvorfor nogen det er. Men de kan også godt være flotte, men de er så ikke stadig så flotte, som stiletter er. Så jo, jeg vil vælge lange støvler med høj hæl. Jeg håber, at det var nok svar til dit spørgsmål. Ja, husk at skrive en kommentar, hvis der er, I har et spørgsmål. Eller hvis der er, I har en sød kommentar, i stedet for sådan mega trist, dårlig en, som gør en i dårlig humør. Så ja, det var det. Og tak fordi du gav mig et spørgsmål.